I aften skriver rosens blå Diana. På et konkret cafébord midt i lane. To tusind ord og månelysets vandring. Fra glas til glas i helt abstrakt forandring. Hvad kan Diana gøre i sin længsel? Gå på jagt i verdensrummets fængsel. Plukke månen som en bryllupsgave, spise den til natte himlen sortne. Som æblet fra tabte paradis. Et rum for kærlighedens grå forlis. Som månen over bjergets grå plantage. Belyser det fortabte pars menage. Hvad kan Diana gøre i sin længsel? Gå på jagt i verdensrummets fængsel. Lukke månen som en bryllupsgave, spise den, så nattehimlen sortner. Dele med sig selv til det tordne. Af ensomhed i paradisets have.